come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en mand. Han er først og fremmest journalist, men han er altså også fotograf og involveret i en masse af musikken, der foregår her i Østjylland. Hans navn det er Kurt Helge Andersen. Velkommen til, Kurt. Tak skal du have, Stig. Og Kurt, det der med journalist, hvis vi tager det først, ja. Det er efterhånden en del år, du har på bænken. Nå, ja, det må det jo være. Altså, det, så langt kan du slet ikke regne nu. Altså, jeg har kun 10 fingre. Jeg startede som elev på Randers Dagblad den 13. januar 1965. Det var faktisk lidt før, at man måtte begynde som journalistelev, for man skulle være 18 år. Og det blev altså først lidt senere på året. Men ja, det var på Randers Dagblad, Østergade nummer 8. Og det, der er det morsomme ved det, det er, at jeg tilbringer rigtig, rigtig meget af min tid nede i underværket. Og underværkets hovedbygning er faktisk den samme bygning, som Randers Dagblad lå i dengang. Så jeg fik lov til at starte min journalistiske tilværelse der, og nu ved jeg jo ikke, at det kan være, at jeg holder længere end underværket, men så slutter jeg også dernede. Men bygningen er der nyere på underværket? Det var kun, bygningen, den ene anden. Nå. Altså, hvis man kommer ind fra Østergade, så har man den gamle rødstens bygning, der ligger på venstre hånd. Det er Randers Dagblads bygning. Med det gamle trykkeri og med sætteriet og redaktionslokalerne. Og så er gaden der ned igennem underværket, og så på højre hånd, når man går ned, så er den gamle, eller den nye, grå bygning. Okay. Og den har jeg ikke ære i. Men der boede jeg faktisk i et tretassers rødstenshus, som var ejet af bogtrykkeren på Randers Dagblad og Ry. Og der boede jo alle de unge journalister fra Randers Dagblad, og vi blev beundret meget af bogholderens kone, fru Åse Ry, som også var bogholder og udbetalte vores løn. I var beundret? Ja, vi var meget beundret, fordi vi vaskede selv vores tøj og hang det til tørre ude på tørresnoren osv. Hvad hun ikke lige var klar over, det var, at tørresnoren som regel da, var en telefonledning, som vi trak over fra Dagbladets redaktion over til vores egen lejlighed, og så kunne vi have telefonen der. Men det skal du ikke sige til nogen. Nej, vi har da det hemmeligt. Ja, det er fint. Men det har jo været en helt anden tid dengang. Altså, hvis vi kigger på i dag, hvor det at være journalist, det er noget af en opgave, ganske enkelt, fordi der ikke rigtig er nogen jobs at få, hvor man kan tjene penge på det nærmest. Ikke? Dengang, der var journalister jo et prestigejob, og det var et vigtigt job, du ved, fordi man skulle kunne researche og komme dybt ned i historierne, hvilket der ikke er tid til i dag. Hvad var grunden til, at du valgte at gå ind i det dengang? Jamen, jeg startede med at lave skoleblad i tidernes morgen på Østervoldskolen. Jeg ved ikke, om det kommer med et billede. Du har sådan en gammel skrivemaskine, der står herovre, så kan jeg altid tage et klip til den. Den har jeg på totalen, ja. Okay, yes. Købmand Hansen på hjørnet af Fabersvej og Majervej, han havde sådan en gammel skrivemaskine, som ikke virkede. Lidt ligesom jeg tror, den der, den gør. Det var noget med, at når man trykker på en tast, så sidder tasten fast, og så skal man trække den tilbage. Og på den måde, der skrev jeg det første skoleblad, at man sad og skrev med en finger, og så trak tilbage med finger nummer to. Og så har jeg altid interesseret mig for journalistik. Altså, jeg husker jo fra 1956 med opstanden i Ungarn, at vi hørte Gunnar Nu Hansen i radioen. Der var ingen tv-billeder osv. fra 56, i hvert fald ikke i vores hjem. Vi fik først tv i 58 i forbindelse med 6-dagsløbet, men det er jo så en anden sag, at Gunnar Nu Hansen, han rapporterede ned fra Ungarn, blodet flyder i Buddhas gader. Og det har altså sat sig i nakkevirvlerne på en knæk på, ja, 7-8 år, eller hvor meget det nu var, dengang. Ikke? Og jeg har tænkt, at jamen, det der med at kunne rapportere fra verden om ting og sager, der sker, og fortælle folk noget, de ikke ved. Fordi sådan var det jo dengang. I dag, der får vi det hele ind med det samme, ubeskåret og så videre, og som regel også ukommenteret, i hvert fald i første omgang. Men dengang, der var vi afhængige af, at alle nyheder det bliver serveret af farverige og rigtig, rigtig dygtige journalister. Gunnar Nu Hansen. Og jeg var så heldig mange år senere at blive ansat af Gunnar Nu Hansen i Danmarks Radio. Jeg havde lejlighed til at arbejde sammen med ham op mod hans 80-års fødselsdag, og så gik han jo så bort. Det var en stor inspirationskilde og en rigtig, rigtig fin mand at arbejde med. Hvor længe nåede du at arbejde sammen med Gunnar Nu Hansen, som jo er en legende, altså? Altså, nu var jeg jo ikke på Danmarks Radios sportsstation i København så forfærdelig lang tid før, at jeg flyttede til Jylland.
Og det har jo lidt sammen med, at det var jo et farverigt klientel, der var på sportsredaktionen. Sådan, folk lidt op i årene, de vil jo kunne huske navne som Palle Holgersen og Hans Grønfeldt, som jo også har været på Randers Dagblad i tidernes morgen, flere andre, Finn Kovrø og så videre og så videre. Vi havde sådan nogle 15-23 vagter, når vi lavede radio. Vi lavede nemlig både radio og tv. Men 15-23, og når vi var færdige kl. 23, så gik vi over på hos Ørstedsvej, hvor der var en lille café. Der fik vi tre håndmadder og en øl, eller hvad der nu måtte være til. Og derefter gik vi på Bladet. Og Bladet, det var det værtshus, som Palle Holgersen havde inde i København. Og der blev vi så ind til det lukkede kl. 5-6 stykker om morgenen. Så kunne man gå hjem og sove, og så møde på arbejde igen den næste dag kl. 15. Det fandt de hurtigt ud af. Det ville jeg ikke kunne holde til. Og så smuttede jeg tilbage til Jylland. Men altså... Der var der ingen kollegaer, der havde et værtshus, man kunne gå på. Det har det nok været. Men man behøver ikke opsøge det. Så det kan man jo også se, at det er, der går grueligt galt for nogle af dem i København. Men jyderne har klaret sig lidt bedre. Men det var også en anden... det var en helt anden kultur, det var det. Ja. Kultur, ikke? Ja. Tom Christensen har jo skrevet en bog, der hedder Hærværk, som jo delvis foregår omkring sådan en avisredaktion fra gamle dage med fortrukne journalister og fantasifulde historier og løgnhistorier, som ender også ind imellem. Selvom du sagde, at der bliver researchet, så er det ikke altid, at nogen har sagt, at man skal ikke lade en god historie ødelægge, at den absolut skal være sand, men den vil så skrevet alligevel. Det lærte vi så i min tid, men redaktionerne lignede på en eller anden vis hinanden. I Tom Christensens 50'er billede, og så også i 60'erne og 70'erne. Så det har været et hårdt liv at være journalist dengang. Jeg tror, at de har det bedre i dag, bortset fra rejsevirksomheder og så videre og så videre. Men nu sagde du lidt tidligere, at der skal være tid til research, og det er der ikke. Jeg tror også, der er mange, der springer over det. Jeg tror, der er mange, der har deres forudindtagende meninger om, hvor en eller anden historie skal bære hen, og så kører de igen med den, uanset hvad de støder på af forhindringer. I min tid, der har jeg lært, at det skal være rigtigt, det du siger. Jeg var på en lokalredaktion ude i Rønde, og når der så var møder, politiske møder, eller bare et foredrag med Cleo eller et eller andet på hotellet, så sad vi jo tre journalister fra Dagbladet, Djursland, Randers Dagblad, Aarhus Stiftstidende og refererede. Og så kom avisen ud den næste dag. Og hvis man var kommet til at skrive noget, der var forkert, så fik man det at vide straks, man gik ud på fortovet. For vi mødte jo vores læsere. Og de var efter, hvis det er, at vi har lavet noget, der er fejlagtigt, så fik vi ind over snuden. Så vi lærte fra bunden af, at det skulle være rigtigt det, vi formidler videre. Og det må jeg sige, det har jeg holdt ved. Og det har været en fantastisk tid. Det var en fantastisk tid, det var det i hvert fald. Og også det, at der var økonomi til at have... en repræsentant fra hvert blad derude, ikke? I dag, der er alt sammen slået sammen, og hvis man er heldig, så sender formanden en referat, som der så kan citeres i avisen. Jamen det er rigtigt, altså i dag, hvis en forening eller en forretning vil undgå noget omtale i avisen, så skal de bare lade være med at svare telefonen, fordi det er interessant dagen efter, og så ringer journalisten. Så er det interessant dagen efter igen, og så ringer journalisten igen. Men tredje dag, så er det jo efterhånden ved at være så lang tid siden, så vi dropper den historie, så man kan så undgå at få måske lidt negativ, kritisk omtale, hvis det er, at man bare trækker tiden ud. Det kunne man ikke dengang, for journalisterne de var der på stedet. Ja. Ja. Og det her med at komme ind på et dagblad, hvor du selvfølgelig lærer at skrive, må man sige. Hvad får du til ligesom at skifte stil, altså til den talende, altså radioen, eller til TV for den sags skyld? Altså, da jeg stoppede i København, kom jeg tilbage til Viborg Stift Folkeblad, som var en del af det bergske blade, som også havde eget Randers Dagblad, der lukkede den 31. marts 1976 kl. 16. Og så blev Jørgen Steen Nielsen, som var en gammel journalist også fra Danmarks Radio i Aarhus, noget sur på mig, fordi han sagde, at vi skulle have byttet job. Så kunne jeg have fået hans i Aarhus, og så kunne han have fået mit i København. Og der tænkte jeg så på, at man kan så også arbejde for Danmarks Radio i Aarhus. Så det kom jeg så til på et tidspunkt i mange, mange år med alskens udsendelser, masser af underholdning, også nyheder, men mest underholdning og God Danmark, som var et program, der nåede 1 million lyttere hver dag i lange, lange tider. Og det eksisterer jo slet ikke i dag, altså så store lyttertal har man jo slet ikke.
top 20, dansetoppen en lille bitte smule, og alle mulige programmer på P4 og P3 har jeg været med til at lave, som alt sammen har haft noget med underholdning og musik at gøre. Nu spørger du så. Var det for, der, den vej, du kom ind på musikken? Nej. Det var det ikke. Er det ikke fantastisk at have en journalist i studiet, hvor jeg ikke behøver at stille spørgsmål? Ja, men nu skal vi så starte forfra. Fordi der, hvor jeg sad med hakkebrættet, der lavede skoleblader på Østermarkedskolen, der havde vi også en elevforening. Og der lavede vi så også bal og underholdning og musik og så videre. Det fortsatte i ungdomsskolen. Og for en vild her aldersgruppe, der er Randers Ungdomsskole legendarisk for nogle mega fester på Østermarkedskolen. Det var sådan med landsdækkende orkester, det var med udenlandske navne, og en 700-800 unge mennesker. Det var alt, hvad der kunne være i aflagen og festsalen på Østvandskolen. Og så havde vi rockband med Rune Rode og Steamhammer og Peter Belli og Four Roses og hvad ved jeg. Og det var ganske, ganske morsomt at være med til. Folk elskede det, de unge, de elskede det. Der gik jo så mange på ungdomsskolen, vi havde. Danmarks største ungdomsklub med 700 medlemmer, som boede på det gamle sygehus nede på Brovej. Det er væk i dag, der er parkeringsplads. Men musikken var jo kernen for al teenagers udvikling der tilbage i 60'erne og 70'erne. Og jeg så holdt ved musikken, som end også i et eller andet omfang musikken fra dengang. Fordi den er aldrig blevet slået af noget. Det var så fantastisk, det der blev skabt i 60'erne og 70'erne, at det ikke er indhentet af noget som helst. Selvom det i dag lyder markant anderledes, så har stort set alt af det musik, som bliver lavet i dag, rodet tilbage i de originale 60'ere med rhythm and blues og jazz. Hvis vi lige kigger på interessen for musikken, for lige at springe det over, nu du er sprunget over, ja. så hvor opstår den hen? Altså, hvor hører du det, der er banebrydende for dig, som gør, at jeg bliver nødt til at anskaffe mig en pladespiller og købe en LP, for eksempel? Det hører jeg på Radio Luxembourg. Og jeg hører det. Vi boede i Bredstofsgade, sådan en lille treværelseslejlighed. Og det vil sige, at mine forældre soveværelse, det havde jeg som værelse. Og så havde mine forældre en stue, og så havde de sådan en dobbeltdør ind til en spisestue, og inde i den spisestue, der var der en sovesofa, som kunne trækkes ud, og der sov mine forældre. Radioen stod inde i stuen, og klokken 24 søndag aften, der skulle jeg høre top 20 fra Radio Luxembourg. Og det var galt nok, at jeg tændte for radioen, for der var lys i også, og min far, han skulle møde på Randers Reb klokken 7 om morgenen, så jeg var lidt sur over det. Og jeg kunne ikke skrue højere op, end at den lige var tændt, og så kunne jeg sidde med hovedet helt inde i højtaleren, og så skrev vi de der top 20 lister ned, og så snakkede vi ikke om andet om mandagen i skolen, om at nu var Wink Martindale med Deck of Cards røget ind på en 14. plads, og Pat Boone her var heldigvis ude nu, og så kom der nogen, der hed The Beatles, hvem er det? Det var der, at det hele opstod. Altså, verden eksploderede jo for teenager på det tidspunkt, at Beatles kom, at Rolling Stones kom, at Kinks kom, at The Who kom osv. Alt blev lavet om. Og selvom det går stærkt i dag, så gik det altså også stærkt dengang, for alle vidste det. Alle hørte Radio Luxembourg, og alle de nye ting, dem hørte med det samme, det var kommet ud. Og så var det ned til fru Madsen nede i Fona på hjørnet Rødstorvet, hvor der i dag er fransk chokolade. Og så bedte hende om at skaffe den nye hjem med Pretty Things, eller hvad det nu måtte være. Og hvem var det, du faldt mest for så? Var det Rolling Stones eller The Beatles? Det var The Kinks. Det var The Kinks? Ja, det var det. Det er helt sikkert. Ja. Og hvorfor lige The Kinks? Jamen, jeg synes, de var fantastiske. Altså, de lavede noget, som var vildt uharmonisk i forhold til, hvad alle andre de lavede. Altså, den der guitar solo, som Dave Davis han laver i You Really Got Me, den er banebrydende. Det er det første heavy musik, som overhovedet er lavet. Og dagen efter, så kunne de spille lyriske sange med See My Friends om livet mellem mennesker imellem i London. Der var indhold i deres tekster. Der var sex og You Really Got Me, You Really Got Me. Og så var der poesi i mange af de andre sange. Og man kan mene meget om Beatles, men der er ikke ret mange budskaber i, før du kommer til John Lenners ting på et senere tidspunkt. Der var der ikke ret mange budskaber i Rolling Stones ud over det musiske indtryk, men Ray Davies, han kunne dengang, og gør det stadigvæk, skrive tekster, som gav mening i forhold til folk. Altså på linje med, ikke på højde med, men på linje med Bob Dylan, som jo også kom frem. Hans første virkelig store hit, det var Like a Rolling Stone. Og nu nævnte du, er det Beatles eller Rolling Stones? Nej, det var Kinks. Er det
Dylan eller Donovan. Nej, det var Cat Stevens. Og sådan kan man blive ved. Jeg har altid sat mig der midt i, imellem nogle yderpunkter. Elvis eller Cliff. Nej, Billy Fury, han var den mest fantastiske fra den periode. Og sådan er der så meget. Ja. Og man skal heller ikke altid følge mainstreamen, vel? Nej, bestemt ikke. Det er den vej, de fleste. Så det er der, at din interesse for musikken den spirer, og den interesse styrker du stadigvæk. Ja. Og det har man jo glæde af her på i Østjylland, for det er jo ikke kun Randers, at du render rundt og hjælper til og sørger for, at der er blueskoncerter, der er jazzkoncerter. Og så har du dine egne arrangementer ved siden af, som du arrangerer med nogle forskellige bands. Ja, dem har der så ikke været så forfærdeligt mange af på de seneste, at det har været forfærdeligt. De sidste halvandet år, altså. Og jeg har hurtigt kunnet overbevise dem, som jeg arbejder sammen med, at vi annoncerer ingenting. Og rigtig, rigtig mange andre foreninger har været ude med, ja, nu kommer i næste måned og så videre. Ikke? Også, ikke? Vi har ikke arrangeret noget som helst i Randers blues eller jazz, før vi vidste helt 100%, at det ville blive til noget. Og alle andre har måttet pille af og pille af og pille af, og nu bliver det udsat og næste år og så videre. Det har vi så også måttet i på enkelte tilfælde. Men altså, vi har kommet frem med budskabet, når at det har været i tide, og vi vidste, de kommer. Vi har så løbet ind i nogle store problemer med Randers City Blues Festival, som nu er blevet udsat 2 gange. Og der har selvfølgelig været nogen, som dem har vi jo så måttet afløse. Tora fra Norge er en fantastisk bluesgitarrist, som når højder på Stevie Ray Vaughan niveau på et eller andet tidspunkt. Nu er hun kun midt i 20'erne. Og hende ville jeg jo gerne for første gang hive ud af Norge til koncerter og andre steder. Og det sagde hun ja til, det ville hun gerne være med til. Først måtte jeg lige lykønske dem om i deres honorarkrav, at de var Skandinaviens bedste betalte bluesband, hvis de fik de der penge, men så fandt vi et niveau, hvor alle kunne være med, og de glædede sig, det gjorde vi også, og nu er det så udsat for andet år i træk, sidste år på grund af nedlukning, og i år, fordi man ikke vidste, om man kunne noget eller ej, det viste sig, det kunne man faktisk ikke der i juli, hvor det skulle være. Så skulle vi have haft den i august, men der lukker man så ned fra Norges side, de må ikke komme ud af Norge, uden at skulle have karantæne for at komme hjem, så der kan hun heller ikke komme. Ja, så, det er ikke lidt. Nej, det er ikke og lidt. Og det er jo en ting, som alle arrangører oplever, uanset hvor de er henne i landet. I aften der er det en særlig fornøjelse, fordi vi har sådan et halvlokalt orkester med nogle medlemmer, som har gået rundt og gemt sig. Og nu er foreningen lige et band, som vi så for første gang skal opleve på en scene i Randers. Det er aldrig Everybody's gonna stand up, play their favorite tune. You can pick any tune you want to. As long as it's the blues, playing with my friends, I'm playing with my friends, I'm playing with my friends, yeah, playing with my friends, oh, playing with my friends, we'll have a good time playing with my friends. Men interessen for de her ting, er den så til stede, når I nu kan gennemføre sig? Er der så fuldt hus? Vi har haft udsolgt til den første koncert efter coronaen her den 7. august til frokostjazz med Nosy Joe and the Gigolos. Og det er et fedt band at hyre, fordi de er 7, og mange af dem er lokale, der kommer familie og venner. Så ja, der var udsolgt. Men ellers er folk, altså generelt set, er folk svære at trække tilbage. Den der med, at nu står de i kø, og nu fiser man afsted til det ene arrangement, altså det andet, det holder ikke. Er det fordi, at de ligesom ikke gider at tage ud nu, hvor altså, det risikerer at blive aflyst, eller de skal ikke risikere at blive smittet, selvom de har fået vaccine? Eller hvad er grunden, tror du? Jeg tror, at selvfølgelig er frygten for coronaen der stadigvæk, og med rette.
Men også det, at man i løbet af den her lange nedlukkende periode har fået nogle andre vaner. Det er jo hyggeligt nok at sidde hjemme en fredag aften og måske få lavet lidt god mad og drikke noget rødvin og så videre, hvor man før tænkte, skal vi ud, skal vi i biffen, skal vi til teater, skal vi til koncert, eller hvad skal vi? Der er der mange, der vil en ven til at sidde hjemme. Det tager lige lidt tid at trække dem op igen. Leif Bredsen fra Tante Olga, han har jo sagt det helt rigtigt. Folk kan genopdrages, og det skal de jo så. Vi kan kun genopdrage dem ved at tilbyde nogle gode arrangementer, og så håber på, at det kommer lige stille, og det ser det ud til, at det gør, men det er godt nok et sejt træk. Sidste efterår havde vi jo 7 koncerter i jazz og 7 koncerter i blues. Det var kun den sidste af dem, vi var nødt til at aflyse, da det blev lukket ned der først i december. Men selvom der var folk til alle koncerterne, så var der aldrig, det var aldrig det tilløbsstykke, som det ellers var at være. Men der har folk selvfølgelig også stadig nogen tilfælde ventet på vaccinen. Ja, ja, ja. Man har ikke vidst, hvor godt den dækkede, som vi nu er lidt klogere på heldigvis. Ja, ja, den jo dækker ganske godt, og hvis vi skulle blive syge, så bliver der sandsynligvis uden symptomer, der er stærke symptomer. Yes. Ja. Så vi er fortrøstningsfulde omkring musikken her. Men hvad fik dig til at gå aktivt ind i at være med til at skabe de her musikalske steder i Randers først og fremmest, men også rundt omkring på Djursland, hvor du jo også har arrangeret noget i Rønde for eksempel og andre steder? Ja, jamen jeg har altid syntes, at siden elevforeningerne og ungdomsskolearrangementerne i sin tid, at det var sjovt at være med til at lave noget, ikke? Og en af mine journalistkolleger, Poul Bjelke Laursen, nede fra Esbjerg, startede jo sådan noget Grand Old Rock. Dernede, der har de haft en 60'er-klub i mange, mange år, som gik godt, og han begyndte at lave nogle arrangementer og spurgte, om jeg ville være med i det. Og ja, det ville jeg jo da gerne. Så havde man lidt tid til over, så kunne engagere sig og være med til at hyre nogle bands. Det synes jeg også er spændende. Og så blev vi jo enige om, at i Randers et par stykker i første omgang helt privat og lave blueskoncerter. Det gik rigtig fint, og så blev det til en forening, og det gik jo så endnu bedre. Og det gik jo så godt, at vi så blev spurgt af jazzen, om vi kunne være, og nu skal man så lige passe på derude, ikke? Om vi kunne være de nye unge mænd i jazzens venner. Altså alene et kompliment som det, det gør man sig, ja. Det kan du tro. Altså, det var straks, at jeg ikke gik til frisører og så videre, ikke også, ikke? Altså, det var herligt. Og så har vi jo faktisk gjort os til, de unge mænd, at forstå på den façon, at nu laver vi så om på tingene i jazz. Det har meget været traditionel jazz, Dixieland, New Orleans og så videre. Vi har forsøgt os med nogle andre ting og sagde nogle nye genre, for jazz er jo mangfoldigt. Og vi har også lige så sent som i dag lavet Jazzens Venners navn om til Jazz Randers. Fordi Jazzens Venner, det lugter altså også af nogle sådan fordomstider og old fashioned og så videre, ikke? Også, ikke? Så nu er det Jazz Randers. Musikken, den er den samme i nogle tilfælde. I andre tilfælde, så er vi måske lidt mere yderliggående med at afsøge nogle grænser. Og publikum, de har skiftet ud, men noget af det er jo naturligt. Altså dem, der har været med, siden foreningen blev startet i, way back, de har jo ikke mere, så de bliver skiftet ud. Så derfor skal vi også have noget musik, som passer til de lidt yngre. Og det er så også lykkedes i et eller andet omfang. Vi kan jo se, at nu er vi begyndt at lave forårsjazz. Det er meget populært andre steder, og det har ikke været brugt i Randers. Og vi får nye, yngre mennesker, som så kommer og besøger os, som så forhåbentlig hænger på til aftenkoncerterne også. På den måde skaber vi fornyelse. Og hvor ofte er frokostjazzen? Hvornår sker det? Hvor ofte er det? Vi skal lave 10 koncerter om året i jazz. Ja. Og det skal vi have hensyn til, at vi modtager tilskud fra Statens Kunstfond og Randers Kommune med tak. Der har det normalt været sådan, at det den første torsdag i hver måned, på nær januar og på nær juli, der er der jazz. Men nu skubber vi altså lidt rundt på de der datoer, sådan at vi 4 gange om året, 4 ud af de 10 gange laver forårsjazz. Det kan godt være, at det bliver mere, det kan også godt være, at det bliver mindre, det kommer af på, hvordan det går. Men for mit vedkommende, der er det ikke nogen hemmelighed. Jeg vil helst en rigtig jazzkoncert. Og en jazzkoncert, det er altså om aftenen. Og det må gerne være med musik, som udfordrer en lille bitte smule, som ikke måske ligesom er traditionelt. Jeg tror, vi har haft et rigtig traditionelt Dixie bane siden, at jeg kom med lidt New Orleans og så videre, men også noget, der stikker af i en eller anden retning, og det kan jeg godt lide. Frokost jazz er mere sådan, så skal man have lidt underholdning i baggrunden, mens at folk de sidder og spiser 3 stykker mad ude fra Anne-Marie,
og kvinderne kun to, og så får musikeren en ekstra og så videre. Men det er en anden måde at jazzkoncert på, men vældig populært i Silkeborg har de jo forrest jazz hver lørdag, og der kommer 200-300 mennesker. Det kan vi ikke prale af i Randers, men det kan være, vi kan komme derop. Things right with delight four, five times. Yes, maybe I'll cry, yeah. Maybe I'll die. But if I die, I'm gonna try four, five times. Six, seven times. Eight, nine, ten times. Doing things right with delight four, five times. Yes, maybe I'll cry, yeah. Maybe I'll die. But if I die, I'm gonna try four, five times. Og det, som der er ved Frohus Jazz, det er, som du selv siger, to vidt forskellige ting, faktisk. Mm. Ikke? Men i Silkeborg, der sidder man jo ikke og spiser under koncerten. Nej, det gør vi heller ikke under koncerten. Ja. Og så sidder man og får sig en god øl, mens man lytter til god musik. Ikke? Ja. Men det er to forskellige ting, så det kunne jo gå ind og blive det nye sort, det nye, som man siger. Ja. Ja, eller hvad man siger, ja. Ja. I landet. Men, ja. Men I har også skiftet formand. Det har vi også, ja. Ja. Og nu er vi jo så heldige, at Jakob Wendt kom med i bestyrelsen ved den forrige generalforsamling. Og Jakob Wendt er en musiker her i byen med en stor kontaktflade, og han er samtidig formand for Dansk Musikerforbund. Og han er så blevet valgt til formand for bestyrelsen, som har haft konstituerende møde den dag i dag, hvor vi optager det her. Og han bliver så dermed vores nye ansigt udadtil. Det er både i forhold til samarbejdspartner, andre musikere osv., også til lokale musikere. Det kan være, at vi kunne gøre nogle af de lokale musikere lidt mere interesseret i jazz. Så er der også, fordi altså, vi har jo to eller tre jazzbands, fire jazzbands i Randers, men ikke mere. Og så er der nogen, der arbejder lidt i det skjulte osv., dem vil vi gerne have frem i lyset, sådan at vi også kan være med til at promovere lidt den lokale jazz. Så det kan være en udmærket iværksætter på. Og så er han også rigtig, rigtig god i at arbejde med børn. Laver lige nu en teaterforestilling, hvor at han musisk underholder børnehaveklassebørn og sådan noget. Nogle, der er lidt yngre måske. Måske børnehavealderen i det hele taget. Det skal jeg ikke kunne sige, men det kunne godt være, at vi hæver det ned til forsøgte at komme i børn i tale med musik og lære dem noget om instrumenter og vise dem, hvor fantastisk musik er, og at det kan udøves på alting. Og han er jo selv en fremragende jazzmusiker, bør nævnes, som jo ordentligt kan medvirke i flere forskellige sammenhæng. Ikke? Og entertainer, og på tv og så videre, ja. Så det er fint for en forening, som vores har sådan et navn på frontplakaten. Så det giver nye muligheder for Jazz Randers, som det så er kommet til at hedde her. Ja. Vi snakker andre typer musik tidligere her. Ja. Det var der inspirationen kom fra. Men hvordan får du interessen for jazzmusik, og i det hele taget også for blues, som du jo også andre repræsenterer? Ja, men det er det samme. Altså, det kommer tidligt også, eller det er jo som regel noget, der kommer, når man bliver lidt ældre? Jamen, i bund og grund er det jo den samme musik. Der er lidt varianter på. Og, ja, altså, principielt så er jazz og blues og rockmusik, for den sags skyld, det er den samme musik. Ja, det hele, der kan være forskellige udtryk, der kan være forskellige tempo, der kan være forskellige dynamikken, og der er lidt forskel på, hvilke instrumenter man spiller på. Men i bund og grund, så skal vi jo
120 år, 150 år tilbage, og høre den gro i USA, og der udspringer alting sig fra, og så har det så udviklet sig i forskellige retninger. Så det er noget, du har haft med dig helt fra ungdommen af, altså interessen for jazz og blues. Du var sideløbende med de velkendte 60'er bands, at du faktisk udviklede interesse for det? Altså, jeg vil sige det på den måde, når det første jazz, jeg hørte, hvor jeg så fandt ud af, at det var jazz, det var også på Radio Luxembourg. Så er vi jo i starten af 60'erne, der er Kenny Borland, his jazzman, på hitlisten. Side om side med Elvis Presley og Cliff Richard og hvem der Matthew Wilde og hvem der nu end måtte være dengang. Og alle kender de der sange og, fra Midnight in Moscow og Sugiyaki, som Kui Sakamoto fra Japan, han også lavet som fremragende jazzballader. Og det viser sig jo, at det var den jazzmusik, som man var nået til i England på det tidspunkt. Fordi der var den traditionelle jazz jo gået i stå. Og så tænkte man, hvad gør man så? Og så laver man sådan en revival New Orleans jazz, hvor det hele det blev lidt poppet. Og blev spillet på de store dansesteder, så det appellerede til, at folk kunne komme ud og danse, og de kunne høre musikken i radioen, og den var, der var ørehængere, og de solgte plader osv. Så det blev rigtig, rigtig populært, og den ramte altså også mange unge mennesker dengang. Men det er stort set det første jazz. Resten, det er efter rationalisering, så skal man tilbage og så finde ud af, at ja, okay, løb det sådan, osv. Og med blues, der er min første bluesband, jeg tror, jeg var Paul Butterfield bluesband i midten af 60'erne. Jeg tænkte, det er sgu da fedt, det der. De har godt nok mundharp med mig, det gør noget. Men der blev spillet noget god guitar, og det duftede lidt af det, der senere blev til Woodstock, og så videre, og så videre. Jeg tror, at ovenikøbet Paul Butterfield bluesband spillede på Woodstock. Det er næsten sikker på. Og så begyndte man at sige, det minder egentlig meget om noget af det, som vi laver i Manfred Mann, og ham der John Mayle og Alexis Corner med Peter Thorup og alt det der. Det var jo stort set det samme, det lavede i USA og England med forskellige udtryk. Og Spencer Davis Group med Steve Winwood opstod og spillede blues og elektrisk, og jamen, det var fantastisk. Så det var, altså, det var en helt stor pærevælling. Musikken var virkelig, at der var meget, meget bredde. Og det har du også haft. Du har haft den der bredde, ja, på din sikkert interesse, ja. Allerede helt fungdommen. Yes, ja. Ja. Og vi kunne jo snakke længere musik, og det har vi måske allerede gjort. Ja, for længere nogen, der vil mene jo. Men så kan de jo gå hen og finde nogle af de gamle gramofonplader, hvis der er nogen, der ved, hvad det er i dag. Ja. Eller stream et eller andet, Paul Butterfield Blues Band, stream John Mayle, stream Alexis Corner, stream nogle af de gamle KF'er inden for jazz og så videre, og så finde ud af, at hold op, lavede man det dengang? Ja, det gjorde man. Og inden vi forlader musikken helt, så er jeg lidt nysgerrig på, hvilke jazzkoncerter og hvilke blueskoncerter ser du selv frem til, hvis du lige skulle nævne en eller to i hver lejr? Jeg kan nævne en i november i jazz med Indre Rias Mor, som er en amerikansk sangerinde, som er dansk gift med Benjamin et eller andet. Undskyld. Det kan jeg ikke huske. Han spiller saxofon. De bor i Spanien. Og to gange om året kommer de på en lille tur i Danmark, og der er vi med der. Da vi havde en første gang, der var vi ikke rigtig klar over, hvem hun var. Og, men altså, okay, det var jo... Vi satte dem på plakaten, og billetterne blev sat til salg, og så videre, og så sagde det bare bang. Altså, der blev jo storm på billetsalget, og der var udsolgt i løbet af få dage. Og få det af, det er max 10 eller sådan noget i den stil. Og så tænkte jeg, bup, hun var dygtig. Det var fantastisk, det var noget helt andet. Altså, det var jo mere verdensmusik, folkemusik, viseagtigt, og med en fantastisk udtryk og en god klang og dygtige musik og så videre. Hun kommer så igen, det er anden gang i Randers. Så det vil jeg se frem til. Og blues. Ja, altså hvis de kommer, så Jimmy Burns fra USA, det er en af de store KF'er fra way back, og han skal så komme med sin danske konstellation her i efteråret, men vi kan jo ikke være helt stensikre på amerikanerne endnu, så det håber vi på. Vi må krydse fingre, der er jeg gerne at gøre. Og nu skal vi forlade musikken lidt, og vi har været vidt omkring faktisk alligevel på den korte tid, med udgangspunkt i journalistikken, som vi lavede med. Skal vi nu hen til det, som journalister har brug for? Billeder. De har brug for billederne. Ja.
Og det er du også kastet over og blevet fotograf. Ja, har du altid haft interessen for at fotografere? Nej, men jo. Altså, fordi nu, jeg siger det jo straks, når du siger, og så journalisterne, de skal bruge billeder. Og det fik vi jo også at vide i 60'erne. Altså, vi havde nogle knalddygtige fotografer på Randers Dagblad. Jeg tror på et tidspunkt, det var 4. Og det havde de andre aviser også, men alligevel så var der så mange ting, der skete rundt omkring, at nogle af os, der sad ude på lokalredaktionerne, vi fik jo også stukket et kamera i hånden, og så fik vi besked på at tage nogle billeder, og så bare sende filmen ind, så skulle de nok fremkalde den, og så lave billederne. Gjorde man det dengang? Det gjorde man dengang, ja. Jeg troede, der var store skil. Altså, der var journalistforbundet, og så var altså, at det fandt man da så ikke. Men på lokalredaktionerne, der måtte du altid gerne. Okay. Og det var jo sjovt, der kunne jo så være en fodboldkamp lørdag eftermiddag. Der kunne være dyreskue den samme dag, som du også lige skulle forbi og fotografere en ko og til smil. Og måske var der et møde, eller så var der lige et trafikuheld, og så skulle man lige have et billede af det. Og der kan man sige, alt det, som gik på en dags arbejde, det fik du en filmrulle med 36 billeder for. Og det, der skulle du holde dig indenfor, for der var ikke råd til 2. Og så skulle det jo også sendes ind, og så videre, og så videre. Så du skulle sidde lige i skabet om 2 billeder? Du skulle sidde lige i skabet om 2 billeder, ja. Og det tror jeg faktisk... Det lærte jeg dengang. Altså, sørg for den rigtige vinkel. Det der med belysning, det kan man altid kompensere for i fremkaldelsen på en eller anden facon, med beskæring og vinkler osv. Det lærte jeg noget om dengang, og det tror jeg, der kommer mig det gode i dag. Altså, beskære så meget som muligt, man kan allerede i optagelsen, så får man et godt billede. Hvornår gik du så i gang med at fotografere igen, sådan for alvor, kan man sige? Fordi du har så sandelig gjort noget ud af det med at tage billeder, både til jazz- og blueskoncerterne, for lige at tage det med. Men du har jo også modeller, som du tager fotos af. Ja, det, den sidste del har jo så været ny. Og det er jo så efterhånden mange år siden. Nu skal jeg jo regne. Men det er jo nok 10-12 år siden, ikke også, ikke? Hvor at jeg løber ind i nogen, som gerne vil her. Og det har egentlig også gøre med at arrangere noget. Så lavede man events, som var foto-events, hvor fotografer og modeller mødtes, og så var man på Blåvand Zoo og blev fotograferet med en model og en abe, og vi var på Graceland med Harley Davidson motorcykler og store amerikanske biler og en flok modeller og en flok fotografer osv. Det kunne jeg godt lide at koordinere, og når det alligevel skulle være, så kunne jeg lige så godt begynde at skyde med også selv, og det gjorde jeg jo så, og det var noget forfærdeligt noget i starten, men det var der ikke nogen, der opdagede, fordi det var det for det meste, ikke? Og så er jeg gået mere og mere over til at forsøge at lave nogle portrætter. Portrætter er ikke kun ansigter, men i det hele taget portrætter. Sådan at det kunne ligesom blive lidt mere spændende, og der kunne komme lidt mere kvalitet over det. Og samtidig er jeg så hele tiden arbejdet med at lave koncertbilleder, og også udvikle kvaliteten af den slags hen ad vejen. Så det sidste holder jeg ikke op med. Der er ikke knap så mange modeller lige i den her tid, og det er jo også et arbejde, som er gået i stå i løbet af hele coronaperioden, og som
har lidt svært ved at komme op og stå igen, og så må man jo sige, at Instagram er kommet. Mange af de der går og har modeldrømme, de skyer billedet selv, og så smider de det på Instagram, og i mange tilfælde, så kan vi ikke lave det lige så dårligt, som de selv kan. Så lad dem bare det, det synes jeg er helt fint. Så interessen for at være model og forhåbentlig blive fotomodel som professionelt er blevet mindre, fordi man har fået Instagram, hvor at de unge piger selv lægger fotos op? Jeg tror ikke, at interessen for at eksponere sig selv er blevet mindre. Tværtimod, der er nogen, der ikke bestiller andet og lægger hvad som helst op i tider og utider osv. Men det har været den, der har drevet værket før, altså, at man gerne vil kunne se sig selv i en eller anden ramme. Jeg tror ikke, ambitionen har været, at nu skal man være model og så videre. Dem, jeg har arbejdet primært sammen med, de har faktisk ikke været ret store. Det er sådan nogle 165 cm køn, unge piger, hvis ikke at det har været en ribbolle eller en eller anden som mand, fordi jeg tager altså også her portrætter, bare for ligesom at understrege det. Og det, de har gået efter, og de vil gerne se sig selv i sådan en sammenhæng, men drømmen om virkelig at komme op på podiet og gå catwalk og så videre, den har ikke været der. Det kræver vist også en helt anden det kræver en helt anden højde, ikke også, ikke? Man skal helst være en 4,75 og gerne kunne gemme sig bag ved en lygtepæl og så videre, så videre. Det ser ikke altid så godt ud, synes jeg. Og det her med, at du begynder at tage billeder af de her modeller, er ja. Det så på baggrund af det her event, som du så har været inde og arrangeret, ja. Som du nævnte før? Ja. Ja. At du så møder modellerne, og så er der nogen, som du kan se mere potentiale i end andre, og så har du valgt at gå videre med dem? Ja. Det kan man sige, at vi har forsøgt på i hvert fald, og det er da også lykkedes i rigtig, rigtig mange tilfælde at komme så langt, at billederne er blevet brugt til noget positivt i reklameøje med, webshops og forskellige ting og sager. Mette og jeg arbejdede sammen med den sidste kollektion af Margit Brandt tøj. Den aller sidste eksisterende kollektion, 21 stykker tøj. Og vi tog måske 2.000 billeder med de der 21 stykker tøj. Det var spændende og en fornøjelse, og det blev brugt til noget. Altså, og det er jo det, der er vigtigst i den sidste ende. Det er jo, at det, man laver, ikke kun er for ens egen skyld, modellens skyld og modellens familie og så videre, men at det også har en eller anden samfundsmæssig sammenhæng. Ja. Hvad du har kastet over fotografiet, er jo først og fremmest hobbyplan stadigvæk? Eller? Det er det stadigvæk, ja. Og hvis der nu sidder nogen derude og tænker, at vi kunne også godt tænke os at blive fotograferet, fordi de ser de her flotte billeder på skærmen, kan man så bare rette henvendelse til dig? Nej, altså jeg vil helst være fri. Altså, hvad hedder det? Jamen, der er nogen, der kan det meget bedre end jeg. Og jeg kan godt lide at arbejde sammen med nogen, hvor man kan se, at det her det er noget, de gerne vil, og der er en vilje til over en længere periode at arbejde for ligesom at udvikle sig og lære nogle grundlæggende ting omkring posering og så videre og så videre. Altså alene her, vi er jo helt galt på den også, når vi sidder her og skal fotografere. Så nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan flytte mig lidt bedre. Skal vi lige posere nu? Yes, nu posere. Nu gør jeg sådan. Ja. Og så er jeg straks bedre et bedre motiv, ikke nødvendigvis, men trods alt rent fotomæssigt, end hvis jeg ser sådan.
og lære dem at gå, lære dem om holdninger og så videre og så videre. Er det noget, du lærer dem om? Nu? Det kan jeg godt lære dem. Og hvor har du så selv lært det henne? Er det bare learn by doing? Learning by doing, en lille bitte smule omkring udtryk har jeg lært på teater, hvor jeg jo i nogle år arbejdede sammen med teateret Vestenvinden. Skrev nogle forestillinger, man var også med til selv at instruere og udvikle opsætningen og så videre, og man ligesom lærer, hvordan gør man, og det der med at komme ud over scenekanten og udtrykke sig og så videre, det kan skuespillere jo, og det skal de der modeller jo i princippet også kunne. Altså det handler jo om, at som model, der påtager du dig en rolle, og så stiller du op og viser, hvad du kan på nøjagtigt det sæt, det fotoshoot, som nu handler om den og den ting. Så skal du spille den rolle, og den spiller du fuldt ud. En model er jo aldrig sig selv. Altså hvis man er sig selv, så sætter man et barn her, så får man et billede altså, til konfirmation i familien, eller hvor det nu må det være, ikke også? Ikke? Men modellen spiller et skuespil for kameraet, og bliver forhåbentlig hjulpet på vej af fotografen. De er rigtig dygtige fotografer. Jeg har set en udsendte fra en fransk fotograf, og nu kan jeg desværre ikke huske navnet. Det, sådan er det jo. Men det tog 2 dage at stille op af kulisser og hvad ved jeg, til 1 billede. Klik. Og hvad hedder det? Modellen fik kostymer på, og fik lagt make-up, og der blev lavet lyssætning osv. Og så kom mesteren ind til sidst, og så sagde han, sit. Og så satte hun sig, klik. Thank you. Og det var det billede. Det var det eneste, der blev taget. Alt var planlagt og tilrettet. Det var et stort skuespil. Men uden det, så bliver det jo aldrig til noget. Og jeg kan godt lide, at man så kan sende en model videre til en anden og dygtigere fotograf, og så er han siger, hold da kæft, du kan noget. Hvor har du lært det? Da-da. Ja. Ja. I de her ting, du har aldrig tænkt på bare at sætte dig ned og så bare slappe af og læse en god bog, og sige, du har gjort, hvad du skulle gøre igennem et langt liv, og så ligesom overlade det til alle de andre? Jo, altså det kunne jeg da godt. Jeg læser også gode bøger. Jeg læser Gerald Schiemøger, som der ikke er ret mange, der kender. Han skriver sådan nogle thrillers om politiske emner rundt omkring i verden. Den politiske situation, borgerkrigen i Irland, bortførelserne i Australien. Afghanistan tilbage til russertiden, før at amerikanere, nordmænd og danskere, hvad ved jeg, kom ind og skrev nogle fantastiske bøger om Balkankrise og hvad ved jeg. Og jamen jo, så jeg læser også bøger. Ja. Jeg læser om David Bowie. Og altså, hvad giver det dig, alle de her ting, du kaster dig over? Altså, fordi du er gået på pension, kan vi godt røbe fra det faste arbejde. Ja, ja. 8-4 jobbet. Ja, det er aldrig haft. Og hvad betydning har det så for dig, det her med at være så aktiv? Fordi der er mange, der vælger, når det går pension, så er det eneste, der aktivt laver, det at spille golf, for eksempel. Ja. Men du har ligesom kastet over alle de her foreninger, der faktisk i nogle tilfælde kan have svært ved at tiltrække sig folk, der vil gøre et stykke arbejde. Ikke? Blues har været inde på Blues Night, Jazz Runners. Ikke? Du gør noget for modellerne, dem der gerne vil være modeller og tage billeder. Hvad giver det dig sådan rent personligt? Jamen for det første kommer jeg ud og oplever noget. Jeg går ikke i stå. Biler mig i hvert fald selv ind, at jeg holder mig i gang, altså både op i hovedet og også i et eller andet omfang rent fysisk. Og det der med golf, det har jeg prøvet. Jeg kan godt sige dig, du kender det sikkert, men alene det at ramme bolden, det er altså lidt besværligt. Og da jeg så endelig ramte den og stod og kiggede ud i horisonten, hvor den er hen, så lå den 10 meter over til den ene side. Så det er sgu ikke noget for mig, det her. Jeg vil gerne lave noget, som jeg ikke nødvendigvis kendt på forhånd, men som jeg kan fornemme, at det har en eller anden form for talent for, det kan jeg hurtigt sætte mig ind i, og så få nogle oplevelser ud af. Det er jo det, det handler om. Det. At der er ikke noget af det, der er pligt. Hvis der er sådan, der er nogen, der siger, kan du ikke komme og fotografere fra en eller anden koncert og så videre, så kan jeg så sige, det har jeg desværre ikke lige tid og lyst til. Den weekend, eller hvis du så siger en model, kunne jeg ikke, nej, altså. Men jeg kan henvise til nogen, der kan, hvis det skulle være. Men det, som jeg sætter mig for, at det vil jeg gerne ud og opleve, det kommer jeg så ud og opleve. Det er jo både med rejser til udlandet og så videre, så videre. Man oplever nogle ting og sager. Vi var på Azorerne med hvad hedder det, European Blues og 12-man Blues, som har vundet det danske
ikke Grand Prix, for det var men de blev udnævnt som Blues Channels vinder og kom ned og skulle dyste med en hel masse andre på Azorerne. Jeg har aldrig kommet på Azorerne, og jeg har oplevet det, hvis jeg ikke har været med i musik. Så, England, Sverige, jamen ja, altså. Og jeg vil bo mange steder væk fra Danmark, hvis jeg kunne komme til det. Jeg synes, at Sverige er et fantastisk land, og jeg har været kun tre gange i Stockholm, men jeg vil til enhver tid vende tilbage, og så vil jeg gå i Gamla Stan, og så vil jeg sætte mig i solskin nede i Gamla Stan, og lade som om, at det var den gamle by i Verona, fordi de er fuldstændig ens. Altså Italien og Sverige, det gamle Stockholm, og så de norditalienske byers gamle område dernede, det er fuldstændig det samme. Ellers vil jeg sætte mig i London på en bænk og kigge ud over menneskemængden og tænke, ham der, han er skibsmaler. Fordi han, det kan man så se, hvor han går ind på det kontor. Ham der, han kunne godt være rockmusiker. Og de der to kvindemennesker der, hold op, man vil skrive en bog om dem. Eller jeg vil bo i Berlin og gå på Kurfürstendamme og jamen, bare opleve. Oplevelse, det er jo så længe, at man har den der gnist efter at få lov til at opleve noget, så tror jeg, man kan klare sig. Simpelthen. Og oplevelse er næsten det vigtigste, vi kan samle på. Yes. Du har ikke lagt journalistikken helt fra dig endnu? Nej da. Du har faktisk lige været i gang med at lave en avis. Hvorfor? Ja, det er jo så det er jo også i forbindelse med det frivillige arbejde, hvor vi i nogle år har været i gang med at udvikle idrætslivet i Hornbæk. Og det har man så gjort på den facon, at vi har haft nogle gamle fodboldbaner og et gammelt faldefærdigt klubhus. Og så var der nogen, der fik idéen til, at hvis nu man byttede sig til noget andet med Randers Kommune og Randers Firmasport, som bor længere nede i Hornbæk på Gammel Viborgvej, så kunne det være, man kunne få sådan et nyt center. Og det har så kostet blod, sved og tårer for en række mennesker, og jeg blev på et tidspunkt spurgt, om jeg ville være med i det, og det har de jo så også gjort, fordi de godt vidste, at det der med så at få fat nogle ting, og skrive nogle pressemeddelelser osv., det kunne jeg nok finde ud af. Og så har jeg gjort det at være med i en styregruppe, men det er bestemt langt fra min fortjeneste, at det så er kommet så langt. Vi er færdige med etap 1, og det hele er taget i brug, og det er et fantastisk anlæg med ikke bare én kulstofbane til fodbold, men også nogle mindre arealer, hvor man kan bruge tremands fodbold for de små drenge, og pigerne kan spille bold og så videre. 60 børn kan træne i fodbold på det samme areal, og når det er kulstof, så kan det bruges hele året rundt. Der er en gym fit anlæg, hvor man, det er så ikke lige mig, altså går i gang med vægtene og så videre. Der er nogen, der kommer og spiller petang og krolf, og held og lykke med det. Der er en 1000 meter sti, hvor man kan løbe, eller spacere, eller gå tur med hunden omkring hele anlægget. Og så mangler der bare noget lidt mere tag over hovedet, som nu er man så i gang med at forsøge at lave. Etape 2, som skal være et bevægelseshus, hvor rigtig mange former for bevægelse kan foregå, også kulturarrangementer osv. Og det var så den profilavis, som Hornbæk Idræt Kulturcenter ville have udsendt, som lige kunne være startskud på. Hvor langt er vi kommet? Hvad er det for nogle folk? Hvad går folk i Hornbæk og foretager sig? Hvorfor tænker de så fremadrettet, og hvad er det, man gerne vil have? Og den er så lige kommet på gaden og udsendt til alle husstande i Hornbæk og Tornum. Og omegn. Det er også Tornum. Og det er godt, at du kan så mange ting. Altså, du kan tage billeder, du kan skrive, du kan lave radio, du kan lave tv. Ja. Er der nogen ting, du ikke kan? Ja, tjene penge. Det er fandme aldrig været god, det. Nej. Du er for meget ildsjæl. Det er godt, er du. Ja. Ja. Ja, jeg kan ikke spille fodbold mere. Men det har du kun. Ja, det har jeg kun. Ja. Ja. Men det er en helt anden historie, den kan du få en anden gang. Ja. Det har været inspirerende at sidde og snakke lidt med dig her i dag. Og vi har været vidt omkring i dit liv. Og hvis du sådan lige skulle kigge tilbage, hvad har så været den største succes for dig igennem dit liv? Det kommer jo nok an på, hvorfra man ser det. Der fik du mig. Er det sådan kommercielt set, jeg blev jo verdensberømt i Randers, da jeg blev ansat på Danmarks Radio Sportsredaktion i København.
og folk var dybt forundret, og da jeg tog tilbage igen. Dem, jeg har talt med, de har så fået at vide, hvorfor, og det kan de så godt forstå. Men jeg synes, at de ting, vi lavede på Randers Dagblad af journalistik tilbage i sin tid, gjorde en forskel. Og det var, vi var sådan en lille blad, som primært blev solgt på landet, men vi skulle også sælge aviser ind i byen, så derfor så puklede vi med at lave god journalistik. Jeg lavede rigtig, rigtig meget sport, og vi formidlede alt muligt samfundsmæssigt og foreningsmæssigt fra Randers og lave byrådsreferater og politik osv. Så det var den mest spændende periode. Det er nok den, som det er gået bedst med. Altså, du udfordrer mig nu. Kommercielt set, så var det jo en stor succes, at jeg var med til at lave det radioprogram, der hed God Danmark, som sådan et program, der samlede op på regionale indslag fra morgenen, så havde vi sådan et eftermiddagsprogram, som passede, når folk de kom hjem fra arbejde, og som jeg tror, jeg lige nævnte i en forbibemærkning lidt tidligere, som million lytter om dagen. Jeg var med til at lave Danmarksmester, som jo også var mega populært program. Så det er måske nok altså de ting, som har gjort det bedst, men de der gamle ting og sager, som vi lavede på Randers Dagblad, hvor at vi lavede journalistik for et lokalt område. Altså, det er trods alt bedre at være verdensberømt i Randers omegn, end at være sådan en ministersekretær for hele landet. Så det, vi har kunnet lave for det tætte og det lokale, det synes jeg har været en fornøjelse, og det har været bragende godt. Det andet, det er sådan en bibeskæftigelse. Og det, jeg var mest nysgerrig efter, det er selvfølgelig godt at få det kommercielle på plads, men det, der var den største succes for dig selv, altså sådan på det personlige plan. Her taler jeg ikke om børn og kone og alle de her ting, altså, som selvfølgelig altid kommer først, ja. Men jeg tænker sådan personligt, hvad har været den største succes for dig? Hvad er det, du er mest glad for, at du egentlig gik ind i, og som altså, du har lavet, altså udover at du selvfølgelig lavede radio, og du lavede Randers Amtsavis. Sådan på det personlige plan, hvad har haft størst betydning for dig selv? Politik. Altså den tid, hvor jeg sad i byrådet, og hvor at jeg føler, at jeg på nogle områder inden for det sociale område, jeg var socialudvalgsformand i 5 år, kunne være med til at gøre en forskel. Og jeg ved godt, at der har været andre, der har været med til at løfte det. Ikke mindst embedsmænd, som jeg havde et rigtig, rigtig godt forhold til. Vi havde nogle fortræffelige embedsfolk, og de støttede mine idéer, og jeg støttede deres, og vi kunne udvikle nogle ting, men vi kunne gøre en forskel for enkelte personer i Randers, som måske ikke havde det alt for godt. Ældre på plejehjem og unge i en dårlig situation osv. Jeg kunne medvirke til, at de fik et bedre liv. Det synes jeg har været herligt. Og en enkelt ting, som jeg så, for jeg vil ikke tage æren for nogen af alle de der ting, så er det, for jeg siger tit, at vi er nogen af det, du skal bare tage æren for det, så kan du blive en borgmester. Ja, det kunne jeg godt alligevel, det har jeg så ikke lyst til. Men der er en ting, som jeg ene og alene kan tage æren for. Vi har fået en kæresambassade i Randers, et ungdomshus for unge op til 25 år, hvor de kan bolde sig med, hvad fanden der passer dem af ting og sager nede ved siden af underværket. Og den fik jeg smuglet igen ved en sen nat i forbindelse med en budgetbehandling, hvor at Nyhus, der var borgmester på det tidspunkt, sagde, skal du ikke være med i den der i den budgetaftale? Så jeg, det gider jeg ikke. Så jeg synes ikke, at der er noget, der ligner mit. Og så siger han, hvad vil du have? Så siger jeg, vil have 1,5 millioner nogle driftsmidler til at etablere et kaoshus, eller en kaosambassade. Det får du, siger han så. Og så går jeg ringe til ungdomsskolen den næste morgen. Det der, vi snakkede om for nogle tid siden, om langt ude i fremtiden, så kunne det være, at vi skulle lave noget i en eller anden stil med ungdomshus for at blive op til 25 år, fordi ungdomsklubben gælder kun de 14. andre år. Det er nu op til 25 år. Det er altså nu. Nå. Og så gik vi i gang. Henrik Bille blev chef dernede, og det har han bare kørt suverænt godt, og det er jeg altid, og det er jeg rigtig glad for, og det er jeg rigtig stolt af, og der er rigtig mange unge mennesker, der har haft glæde af det. Så fint med det. Fantastisk. Ja. Og så fristes jeg jo til at sige, nu hvor vi nærmer os kommunalvalget, kunne du ikke fristes til at stille op igen, eller er politik overstået? Fordi det fuldstændig overstået, ja. Altså det har sin tid,
Og jeg mener jo også, jeg har stadigvæk synspunkter på den politiske tilværelse i Randers. Hvis der er nogen, der vil vide mere, så er de velkommen til at spørge. Men ellers så forsøger jeg sådan, for så vidt muligt at holde min mund. Når du står af noget, så er du stået af. Og efterhånden er det så mange år siden, at der er nogen, der siger, nå, var du egentlig med i politikken engang? Ja, det var jeg rent faktisk i 16 år, tror jeg det var. Og det var fint, men det er et overstået kapitel. Og dermed nået frem til mig senere, kollega. Tusind tak, fordi du kiggede ind. I lige måde. Og til hjertet vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?